Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag, der skal vi simpelthen åbne Monflis, og vi skal ikke bare åbne min Monflis, vi skal også åbne en god kammerats Monflis. Og det er dig, Klaas. Vil du ikke lige præsentere dig selv? Jo, jeg hedder Klaas. Jeg bliver kaldt Kejlekongen, og jeg spiller FIFA for Odense Esports. Og han spiller også Kejler, det er derfor, han hedder Kejlekongen. Det giver god mening. Yes, yes. Både mig og Klaas, vi endte i Elite 1 Monfli, og det vil sige, at vi har 20 røde spillere, som vi skal åbne hver. Det her, det er sådan Klaas' hold ser ud. Lidt bedre end mit, som I kan se. Grunden til, at der er Neymar Concept blandt andet, det er simpelthen fordi, ham håber du på at pakke i aften. Ja, det vil ikke gøre noget i hvert fald. Så er der selvfølgelig også en Tirea second inform, som man kan pakke, og jeg ved ikke lige om Pogba, han har nogle informs i den måned her, det mener jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Men lad os bare springe over og se, hvad du blev også i weekenden, simpelthen. Fordi, ja, vi hæver en god 29, Jens. 29 sejre. Lige for at få lidt. Og jeg gætter på, at 100k-pakken, den gemmer vi. Eller ja, dem tjener vi til timer stiger. Ja. Det er helt sikkert. Det er perfekt. Som vi kan se, Elite 3, 70.000 mønter. Hold kæft, det er lækkert. Men man får de samme trøjer jo. Ja, så tjæt. Hvad vil du have åbnet først? Team of the Week pack eller Monflis? Ja, vi tager Team of the Week packen først. Okay. Gemmer vi det bedste til sidst. Og til dem, som ikke ved, hvad man kan få i Team of the Week packsene lige nu, så husk at se min video fra i går. Der åbner jeg nemlig minus 7 Team of the Week pakker. Og du kan lige præcis åbne den. Der er den. Nej, der. Okay. Er vi klar? Hvem håber du på at få? Det er et dumt spørgsmål. Hvem regner du med at få? Jeg kan faktisk ikke huske, hvem der er på. Jeg vil sige, hvis du får Willian, eller Firmino, eller Arnautovic, så er det okay. Så sætter vi på det. Det kan selvfølgelig også være, at du rammer en af de helt store. Der er nemlig Pogba, Sanchez og Dybala, men vi åbner nu. Så hvis du får det brasilianske flag, kom så nu. Er det uanset hvad godt. Kom nu. Hvad bliver det? Det bliver Colombia. Hvad er det? Det er Escudero. Ej, 82 er det ikke? Jo. Wow. Nå, ikke engang walkout. Wow. Nå, jamen Klaas, han skal selvfølgelig håbe på at få Nathan Ake, fordi han er sådan den eneste af de sådan lavt rated, der faktisk går for lidt. Så lad os se, om han gør det. Det gør han sikkert ikke. Han får 100% Snodgrass. Yep. Og Lingard, det er sgu da okay. Ah, bror. Ej, 50 kunne være, ikke? Det var en tidligere, jeg ved ikke om han stadig er. Jo, går for 50 plus. Vi i forhold til det 282, så er det vi sender så kan jeg lige leve med det. Fuck, nej. Og nu tænker jeg lidt, normalt på andre kanaler, så plejer de at sætte sådan et billede op af alle dem, man kan få i Monflis. Jeg tænker lidt, skal vi ikke bare snakke om, hvem vi kan huske, man kan få, og så sige, at jamen, ellers så bliver vi overrasket. Hvem håber du virkelig meget på at få? De Gea. Det er... Det er målet. 92 rated, de her. Ja, en rød de Gea, det vil være fantastisk. Der er jo altid sådan nogle OP-spillere med. Dem har jeg pakket nogle af i Monfli, så det kan selvfølgelig være, at man kan få nogle af dem. Men hvis jeg skal komme... Sådan en god Son som Supershot, det vil heller ikke gøre noget. Ja, hvis jeg skal komme med et bud, så tror jeg faktisk også, du får Son. Det er mit bud. Så ikke det er ham, der kommer frem, så går det nok. Men lad os se. Ej, jeg har ingen idé om, hvem du kan få. Så det bliver sygt spændende, og vi trykker nu. Ej, så, kom for, nu. Hvis der kom kommer nu, spansk flag frem, mand, det vil være så kom nu. Det vil være sindssygt. Kom nu. Spansk? Nej! Kom no nu! No way, ja! Man! Kom nu! Var du heldig! Fuck, var det rigtigt! Og Klaas har fødselsdag i dag, så det er selvfølgelig derfor, at han lige får en rød Tirea. Tak, IA. Hvor er det vanvittigt. Fuck, det var vigtigt. Og der kom kan, nu, mand. Og der kan bare være så meget andet godt i. Fordi det er en 92-rated. Yes, hvor er det sindssygt. Nej. Fuck, det var vigtigt. Det kan jeg slet ikke lide. Stort set alt kan være der endnu. Nu ved jeg jo, at du har opbrugt alt heldet, så det er lige før jeg ikke engang gider åbne mine i dag. Hvad får han ellers? Kom med en søn også. Ah, Benazio. Og Casemiro også. Casemiro, Benazio, Rafael, Promes, der har vi måske en af dem, som kan være lidt OP. Choupo-Moting har jeg også hørt, at han skulle være beast. Ja, jeg har også spillet mod, at han er helt vanvittig. Totalt ulækkert. Men ellers ikke det vilde, men hvad fanden fuck, skal det? Fuck, det var vigtigt, mand. Hvad skal du også med det, når du får fucking David de Gea, mand? Er du sindssyg, mand? Kan du ikke sætte mig på holdet med det samme? Jo, jeg har sgu lige en plan med ham, da. Puh, ja. Hold nu op, mand. Det er også lige... Det er jo faktisk... Der tjener du faktisk penge på din monthly. Fordi at nu kan du sælge normalt de Gea. Ja, altså de Gea, han er på holdet resten af året næsten. Ja. Indtil 10 års til sidst i hvert fald. True that. Og ellers så...
Åh, den var vigtig, den der. Rigtig vigtig. Så skal resten bare kviktælles, jo. Nå, men gutter, det var altså Klas' pakker, og nu, næste gang vi ses, så er det inde på min bror. Og så, gutter, så er vi altså tilbage på min account, hvor at jeg selvfølgelig har kæmpet med det her hold. Jeg solgte Kovacic screamcourt i morges, fordi at han var steget, på grund af, at han var boostet, så nu har jeg tænkt mig at spille med, ikke Ceballos, men med Wijnaldum, som jeg skifter ind fra start af. Og Klas, nu når du har opbrugt alt heldet, hvad kan du så tilbyde mig i mine Monflis? Ej, jeg tror du hiver en Messi. Det må jeg være indrømme. Du tror, jeg hiver en Messi? Jeg tror, du hiver en Messi. Hvis du bare har lige så meget ret, som du havde med din egen, så er det ganske udmærket. Guld 3. Og lige guld 3, den er også god. Det er jeg faktisk meget stolt over. 2 megapakker og en 100K-pakke, det er sgu i orden. Det kan vi leve med. Lige en lille trøje, det også. Og spørgsmålet er jo, om jeg overhovedet kan åbne min monthly. Det kan jeg ikke. For fuck's sake. Det er mærkeligt, at det ikke kan sige alle pakkerne. Så... Hvad skal vi åbne? Hvad er de dårligste? Det er næsten mega fuck, ikke det? Nej, det er sjældent guldpakke. Ja. Nå. Tak. Gutter, vi tager lige 2-3 sjældne guldpakker, fordi at lige nu, der kan vi ikke åbne min rewards. Så vi kæmper os fremad. Hvad kan vi få her? 1 board. Nej. Ej. Så det starter godt ud. Det. Så bruger vi alt det der uheld, der er nu, og så kører vi bare på med held til sidst. Det er perfekt. Sådan har jeg jo troet, det har været hele året. Øj, det er en oks der. Perfekt. Jamen, ham har jeg jo i forvejen, så vi tager en ny. Kan vi få 1 board, så er det bedre end det, jeg har fået resten af året, faktisk. Nej. Nej, vi forudsætter. Du kan godt se, hvor trist det er at være på min account. Jeg får lige en wallcut. Det ser også godt om alle de der skinnende ting der. Ja, men dem har vi sgu nok af i klubben. Så sidste pakke. Eps, vi kører. Come on. Bare en boardspiller. Ja. Ja, let's go. Kom nu. Ronaldo. Kom nu, Ronaldo. Morata. Ja. Ja. Han er så ikke så god til at score, kan man sige. Nej, det fandt vi ud af. Så han er heller ikke for sent at gå for mere, det er helt sikkert. Jeg gemmer ham sgu i klubben. Nå, men nu skal vi til det. Nu vil jeg fandme gerne have lige så meget held, som du havde. Så kører vi en Messi. Hvis jeg kunne få en Messi, det ville være sindssygt. Han ville passe lige ind på mit hold, og plus jeg ville kunne få coins for Suarez. Fordi jeg vil langt hellere bruge Messi. Jeg tør næsten ikke. Det bliver noget værre lort. De sidste 2 måneder har jeg kun fået en 86-rated og en 84-rated som min bedste. Det er fandme ringe. Du har sparet op til den her. Jeg kan mærke det. Du må spare op til et eller andet på et eller andet tidspunkt. Men lad os se. Kom nu, Messi. Kom nu. Knaktisk. Hvis jeg får Messi, så... nej, jeg ved det ikke. Jeg får ham ikke. Hvad med det? Nej, jeg får ikke de vrige som den bedste. Hold nu kæft, mand. 85! Det er så skrællet i mit liv. Øj, den er slem, den der. Den er rigtig slem. Fuck. Så alle sammen, rip packlock i chatten. I kommentarfeltet. Øj, den var slem, den der. Prøv lige se, hvor mange spillere der er her, jeg kan bruge til noget. Nej. Jeg kan tælle lige nøjagtigt 0. Den er rigtig slem, den der. Hvordan kan man være så uheldig? Prøv at se. Så kan jeg smække Lozano ind på mit hold, og så tænker man, nå, så kan du sælge ham den anden, du har. Nej, fordi det er den samme. For fanden. Nå ja, upgrade. Okay. Nå. Hold da ikke, sidst du også skrællet det der. Jamen Shit. Så er der vist ikke meget andet end at sige tak, fordi I så med. Der er selvfølgelig link til alle Klas' sociale medier. I kommentarfeltet hedder det, og ikke chatten. Han begynder snart på både at streame og måske lave YouTube, det ved jeg ikke. Så det er der selvfølgelig link til dernede. Og Klas, tak fordi du ville være med. Ja, selv tak. Det var en fornøjelse. Ja, tak fordi du tog alle packlerne. Du kommer i hvert fald ikke tilbage her, det er helt sikkert. Det beklager jeg. Men husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Husk at subscribe til kanalen, hvis I vil se mere. Og ellers så ses vi bare næste gang.